Benedikte Balling og Jakob Morup. Jamen nu har vi fået mor op i det rigtige udstyr her, og man må aldrig gå ned på udstyr jo. Nej. Så nu skal vi i gang med Zumba-dansen, og det der er jo helt specielt ved Zumba, det er, at man fortæller faktisk ikke, hvad der skal ske. Man kigger efter instruktøren. Inde jo på vores Facebook-site.